just me and my guitar. Hej så og velkommen til endnu en YouTube-video fra DK Nuller. I dag vil jeg gerne vise jer, eller vi skal komme i gang med den her DeLorean her. Jeg kunne forstå på, at nogle af jer, I gerne vil have videoserien med, hvor jeg bygger den her DeLorean her op, stille og roligt fra bunden af. Og som I kan se, jeg har jo fået en mappe med, hvor jeg kan lægge mine brugsforvirringer i. Og jeg kan se, at jeg allerede har bygget første del ind. Og det har jeg gjort, fordi at jeg som sagt har bestilt det over nettet. Og det her, det er så min første en her. Så det vil sige, at jeg har sådan en helt sæt her nu. Men den er bygget, det var bare lige for test. Så nu laver jeg den her video til jer, og kun til jer. Så det vi gør, det er, at vi selvfølgelig skal have pakket det her op. Og jeg har også allerede fået del 3. Det sidder godt fast, men her er altså brugsforvirringen til det hele. Og så skal vi have det herover. Det sidder også godt fast. Hold da op, der sidder det med der godt fast, mand. Ved I brugt elefanttape? Sådan der. Det her det er faktisk bare lige til at smide ud, så det skal vi smide over til mor. Sådan der. Så det vi gør her, det er, at vi skal have lukket den her op. Brugsforvirringen her. Det er altid pakket så godt ind, det her. Sådan er det også blandt andet sandt. Det kan jeg da huske min tid af. Sådan. I den her udgave 1 bog har vi selvfølgelig en hel masse, hvor man kan tilmelde sig og ting om bilen og sådan nogle ting her, som I kan se her på, hvordan bilen den bliver. Der kommer lys i baglygterne, hvor der ellers kommer lys henne. Og sådan nogle ting, der lys i dørene, lys i foran og alt muligt her. Det er faktisk utroligt. Og indeni, hvor der kommer lys hen, ind i bilen, og sådan nogle ting. Og dørene kan åbne, der kommer ledninger, den kan en masse. Og så kan man, hvis man bestiller den, så kan man selvfølgelig, få sådan en fod der med til bilen bagefter, når man har samlet den. Og så sådan et samlehæft der til, hvor jeg har tegning i, som vi så jeg havde før. Og hvordan bilen så kommer til at se ud, når den er færdig. Det var blad nummer 1, så det ligger vi lige derovre. Så har vi selvfølgelig blad nummer 2 derovre med. Her er en plakat-agtig, så man kan se, hvor stor bilen den bliver. Den bliver altså 52,7 cm lang. Altså vi snakker altså om en seriøs modelbil her, det gør vi altså. Så, og der står også her, hvor stor den bliver i alt, altså længde, højde, bredde, og hvor høj den bliver med dørene åbne, og sådan nogle ting der. Superint fedt, superint fedt. Så det er jo noget, man også kan gemme. Sådan ligger vi også lige væk. Jeg har min lille assistent med. Sådan der. Så har vi det endelige samlehæft, og det er jo som sagt lidt tykkere, end det er, hvis jeg havde bestilt det, kan jeg mærke. Og det er fordi, der er noget inde i det, og det kan vi lige prøve at se, hvad det er for noget. Det er her, hvor vi kan bestille det, altså vi kan abonnere på det, hvor man får forskellige ting med, hvis man abonnerer på det. Og sådan nogle ting der. Superrent fedt. Og det bliver det kunne jeg godt tænke mig at så abonnere. Så nu abonnerer jeg på det, så jeg får det. Men jeg kunne godt tænke mig at få den der plastik kapsel her til den. Så det kan man gøre. Som man kan se, så er byggeanledningen her. Her står, hvad der er med. Og det kan man jo også se her i pakken, hvad der er med. Det bliver fedt. Det bliver fedt at bygge, og det er forholdsvis nemt at finde ud af, som man kan se her. Og det viser sågar her, hvilken del det er, man er ved at bygge herop. Det er jo også drønt smart, synes jeg. Så skal vi ikke bare kaste os ud i det? Den her brugsanvisning har jeg ikke brug for, for den har jeg jo herovre allerede i min map. Så hvis der er nogen, der er interesseret i, jeg kan købe første del, hvor det er bygget, med brugsanvisning, med alt, hvad der er her i den her brugsanvisning, med tilmelding, plakat og det hele. Så skriv til mig, så finder vi en pris, og så kan jeg sende det op til jer. Ikke noget problem. Men lad os lige bygge den her, og så skal jeg lige have min lille... Det kunne være en god idé, hvis jeg lige havde et eller andet til at lige at prikke hul på pappet her. Bruger lige skruetrækker. Sådan. Så skal jeg nemlig have pappet her lidt. Sådan der. Så kan I se her.
Yes. Så vender vi den rundt, fordi der er noget her i, der ikke må blive væk. Der er en masse små skruer, som ikke må blive væk. Og til det her, der skal man altså bruge en pincet. Det har jeg altså ikke lige fået anskaffet mig endnu. Men det får jeg anskaffet mig til næste gang. Så er der som sagt en skruetrækker med hernede, så man kan se, den ser sådan her ud. Ikke ligefrem verdens bedste skruetrækker, men den kan da gå indtil man får købt en bedre en med lille kæv, meget lille kæv. Problemet er, at kæven heroppe, den går hurtigt i stykker. Men nok om det. Som I kan se her, eller høre her, det er altså støbejern, lyder det til at være. Så, og den er faktisk pænt tung. Hvis vi lige kan få min datter sådan ind i billedet, så kan hun også mærke, hvor tung den er. Den er pænt tung. Ja, ikke hva'? Yes. Sådan er. Og den skal vi selvfølgelig have bygget. Så det vi starter med, det er, at vi tager de her små skruer ud. Og her er det vigtigt, at vi lægger mærke til, at der er noget, der hedder AP-skruer. Og så er der noget, der hedder BP-skruer. Og det er simpelthen tykkelse på skruerne. Jeg kan se, det er forskel på tykkelse af skruerne. Så det er meget vigtigt, at man ikke roder rundt i det. Så dem lægger vi lige her. Og så skal vi... Vi skal bruge den der. Så skal vi bruge den her. Det vil sige, at vi skal bruge den her del her. Det er baglygten, vi bygger lige nu. Det er så ikke... Det er så plastik, kan jeg se og mærke. Det er plastik. Det gør heller ikke noget. Altså, man kan ikke for langt, det hele er metal eller... Piller vi hele baglygten herud. Sådan. Yes. Ja, det var hele baglygten. Og den skal så samles. Og den skal bruge BP-skruer, det vil sige de tykke skruer her. Så nu skal vi til at fumle med vores fumlefinger her. Det kan godt være, at min datter hun skal hjælpe mig med lidt mindre fingre, end jeg har. Vi skal bare bruge en enkelt skrue, så du til. Kan du putte den anden skrue i posen igen? Ja, hun har lidt mindre fingre, end jeg har. Jeg er også først 10 år. Sådan der. Så skal vi samle den her. Og det skulle være forholdsvis nemt. Så står min datter og smider skruerne på hullet. Klart for mig. Sådan der. Jamen, det er altså ikke nogen. Ja, det var godt. Og så har vi nogen derovre. Sådan der. Ja. Og skal vi se. Vi skal samle den rigtige. Det er godt nok så. Sådan der. Sådan der skal vi samle den. Og så skal den jo herind. På en eller anden måde. Det vil sige, at man må godt gøre sådan her, og sådan her. Så sidder den altså. Sidder den her. Kan I se her? Jeg ved ikke, om I kan se det, men det kan godt være, at lyset signerer lidt. Så tager den over lyset. Kan I se det der? Godt. Sådan her. Nu slap jeg den. Det var sådan der. Så holder vi den lige inde her. Så tager vi den lille skrue her, og skruer fast, hvis den lige vil det for mig. Som sagt, det er altså ikke for folk med store fingre, det er. Og så spænder vi den herinde, som I kan se. Og man må godt spænde dem lidt hårdt, men de må ikke sådan voldspændes. Så sidder den her, kan vi se det? Sidder den her. Sidder den også fast, nu rydder den ikke af. Altid. Så er første del færdig. Så skal vi have nummer dummelpladen her. Det var mig, der rykkede på kameraet. Beklager meget, folkens. Og her er de her små klistermærker her, og de er altså noget specifikke, de her små irriterende klistermærker her. Så det, igen, det er det her, man skal bruge en pincet til hjælp. Og jeg ved ikke, om I kan se det, men altså det er noget, der skal sidde på nummerpladen heroppe på den kaliforniske nummerplade. Det kan godt være, at jeg lige skulle prøve at slukke det lys der. Det virker da lidt... Jeg skulle lige slukke lyset, om det bliver bedre. Det ene, det ser sådan her ud. Sådan her, så kan I se lidt bedre, ja. Yes, nu kan I se lidt bedre. Som sagt, det er nogle små bitte klistermærker. Meget, meget små, og de skal sidde på nummerpladen. Og jeg regner med, at vi skal sætte dem herop. Og det gør vi altså, inden vi skruer nummerpladen fast. Så vi tager med mine store rosinfingre her. Og skal vi vente den rigtigt, selvfølgelig. Jeg skal ikke tænde lyset ind, for så kan de ikke se noget. Sådan her, så fik vi sat den ene herop, og så kan vi tage det andet klistermærke, hvor det så ender blevet af. Bum.
Nej, mor. Bum, bum. Hvor blev det af? Tror du, tog den med ind på gulvet? Nå, den der, den skulle så sætte derovre omvendt. Det er her. Det er det andet lille klistermærke her. Det er meget, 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 meget småt. Og det er også vigtigt, at man vender det rigtigt. Det står også heroppe på billedet, hvordan det skal se ud, ikke? Det er meget, meget småt, som sagt. Det er rigtig, rigtig længe siden. Nu kan jeg ikke se dyt her. Og jeg har så vendt klistermærket på hovedet på min finger, men byt på det. Altså, det her en pincet vil være godt i hvert fald, ikke? Sådan der. Så tager vi nummerpladen, og den skal så... tager vi den anden del her. Der putter vi nummerpladen i. Bum. Og den skal så skrues fast. Jo, vi har glemt at bladre. Så vi bladrer lige. Vi bladrer. Sitte 2. Sitte 2, her sidder det faktisk også, hvad... hvor de skal sidde i forskellige klistermærker. Ja, man laver hver dag. Så skal vi bruge nogle to skruer, der hedder AP. Det vil sige, at vi skal have to. Det pakker min lille assistent lige ud. Uden at smide dem på bord, selvfølgelig, og gulvet. Jeg skal bare lægge dem her i min hånd. Altså, jeg har også en anden skruetrækker, men det ved jeg ikke. Nu prøver jeg lige her. Kan det ikke være lidt større? Ja, skal der hjælp? Nej, jeg skal ikke. Jeg er ikke en baby mere. Nej, du skal ikke pille den i stykker. Nej, det er jo ikke nødvendigt at gøre på den måde der. Ja, det er magnet. Sådan der. To skruer. Meget, meget små. Så pas på ikke at smide dem væk, folkens. Altså, det her det er noget, I selv ligger og roder med. Og så vær lige opmærksom på, at de her skruer her, også, de er altså... Pænt små, ikke også? Det er sådan nogle skruer, der bliver hurtigt væk. Så vi skruer lige den her nummerplade fast. Men det ligner ikke. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se det her, men jeg håber, I kan se det. Jeg håber, I nyder det. Man kan se det. Som sagt, her skal I passe på, at I ikke overspænder. Men det skal selvfølgelig også sidde fast. Jeg skal se, at den anden skrue, den er her. Skruer vi fast her. Sådan der. Så er den skruet fast. Kan I se det? Et stykke nummerplade. Så skal vi have en lille del mere, som I kan se her på tegningen. Vi skal have en lille del mere her. Den skal sidde oven på nummerpladen. Det er sådan en sjov en. Jeg tror, det har noget med lyset at gøre i den. Så den sætter vi på her. Den skal også skrues fast. Og det vil sige, der skal vi også bruge to AP-skruer. Hold da. Og altså, der er flere skruer med, end der lige er, så man kan godt tillade sig at smide en enkelt væk, tror jeg. Men ellers så pas på med at smide den væk, fordi at jeg tror simpelthen, at I skal bruge dem senere hen, som sagt. Det er et projekt, der var næsten 2,5-3 år. Der er 130 hæfter, og der kommer et hæft hver måned. Jeg får så tilsendt mine hæfter, så jeg ved ikke, hvor tit jeg får mine endnu. Men det finder jeg ud af. Hov, der kommer alt for mange skruer. Kan du putte nogle af dem i igen? Jeg skal kun passe på, at jeg kan tabe dem. Sådan der. Yes. De to sidste skruer skal vi bruge til at skrue den her filuren fast heromme, så vi sætter... Men vi har det godt. Vi har to ekstra skruer. Vi har to ekstra. Det er ikke nok. Sådan der. Altså, nogle gange kunne man godt ønske, at man havde den tredje hånd. Den ikke var så stor. Men så skal den sidde her, den her, og prøv at slippe ind, så jeg lige kan dreje den. Ui. Det er så ret svært at se noget. Sådan der. Så fik jeg den. Og det igen, man kan altså godt, men man skal huske at spænde det, men ikke for hårdt. Fordi så overskruer man det. Og så bliver det jo ikke... så kommer det ikke til at sidde fast. Overskruer man det, så kan man ikke, lave nyt gevind jo. Sådan der. Yes. Det var nummerpladen. Yeah! Optur! Og den skal selvfølgelig sidde herinde. Men den tror jeg ikke, vi skal sætte på endnu. Nummerpladen altså. Så nu skal vi have samlet resten her. Og det vil sige, at vi skal have den her på, kan jeg se. Den skal
Det er sådan en klips, kan jeg se. Klips. Det kan I høre, det siger klik. Det kunne jeg i hvert fald. Nu skal vi have den sidste del her. Den er her, og den skal så... Kan I se det? Ja, I kan godt se det, kan I ikke? Jo. Øj, øj, øj. Nå. Jeg tror, vi gør sådan her. Det er sådan lidt... Spidsen kan fylde her. Så prøver vi igen. Sådan der. Kan I høre, det klikker? Og når det klikker, så bliver det også sat rigtigt ind. Og så for at nummerpladen ikke bliver væk, så kan vi presse den her ind også. Hvis det den skal på et tidligere tidspunkt, så er det altså ikke værd, at man lige kan presse den ud her. Om bagpå. Bum, så kan man presse den af igen. Men nu sætter vi den på her, så den ikke ryger af. Så vi har faktisk bagenden af vores DeLorean her. Og så er der ikke flere byggedele. Det er som sagt stadigvæk en skruetrækker. Ikke lukket nu, vel? Så hvis der er nogen... Nu har jeg jo to dele. Jeg har to af første udgave. Så hvis der er nogen, der står og gerne vil i gang med det her, så kan jeg godt sende det her eksemplar til jer. Til dem, der nu gerne vil starte på det selv. Der er tilmeldt en blanket, så man går ind på deres hjemmeside og tilmelde sig, så man får alle delene fremover. Og så får I selvfølgelig første del, hvor den er samlet, hvis det er noget for jer. Med skrue og skruetrækker selvfølgelig. Men det derefter, der er der jo også omkring filmen, hvordan de kom på det. Det står som sagt på tysk, og der står også, hvordan de kunne tænke sig, at det skulle have set ud fra starten af. Altså den første Tilbage til fremtidsfilmen har jeg igen tilmeldingsblanket, hvis man gerne vil have nogle af tingene og sådan noget. Og det følger også med i bladet her selvfølgelig. Og har endnu mere tilmeldings, halløj, hold da op, har meget. og så videre, så videre. Altså der er, der står noget om, hvordan de havde idé om, hvordan deres bilen skulle se ud i filmen første gang, inden de lavede den om og sådan noget. Så alt det der. Og her kan man så se, hvad afsnit 2 handler om. Og det har jeg allerede. Jeg har her, som sagt, jeg har tilmeldt mig, så jeg får det tilsendt. Jeg har fået de første 3 udgaver, men nu laver jeg en videoserie af det. Det kunne jeg forstå, I gerne vil have. Hvis I gerne vil have flere af de her videoserier her, så skriv endelig til mig. Lad mig gerne høre fra jer. Og her kan I se, har vi en anden baglygt, vi skal sætte på. Der er også flere skruer og andre ting. Så fordelen ved, at man har bestilt det, det er jo, at man får det her, den her map her, hvor man kan bygge sine brugsanvisninger ind i og gemme dem på den måde. Så igen, det har været første afsnit af denne her byg din egen DeLorean. Bilen fra Tilbage til fremtiden. Og jeg håber, I kunne lide den her video her. Hvis ikke, så, ja, så er det bare ærgerligt. Så må jeg gå videre. Og hvis I godt kunne tænke at se mig bygge de andre dele, der kommer efterhånden, så skriv endelig til mig, hvis det var sådan, I kunne tænke jer at se mere. Og vi glæder mig til at høre fra jer. Det gør jeg. Tak fordi I så med. I hvert fald, jeg har hygget mig med at bygge det her, og det bliver et sjovt projekt. Som sagt, det kommer altså til at tage 2,5-3 år. Der er 130 hæfter. Og i alt så kommer bilen altså op og koste 1.500 euro, når den er færdigbygget. Det vil sige, at du får et blad hver måned. Det er 130 blade. Og hver blad kommer op og koste 13 euro, cirka. Så det er en bil, der bliver sjov at bygge, men også en dyr bil. Men igen, man tænker over det over en 3-års periode, så det går nok, vil jeg sige. Altså, de 13 øre om måneden har jeg til det. Det er ikke, fordi det er så slemt. Så igen, tak fordi I så med. Kan I have det godt derude? Husk at skrive til mig, hvis I vil se mere af de her typer videoer her. Hvis I vil se næste afsnit, så skriv endelig, så lukker jeg også det op. Kan I have det rigtig godt? Tak skal I have alle sammen. Hej. Hej. It's black and white.